Så er vi tilbage. Episode 3. Master og drengene. Jeg smadrer dig næste gang, du gør det. Jeg bliver hele tiden træt af det navn. Men man bliver aldrig træt af en master. Kan du bare kalde det bunderne? Hvad så der? Velkommen til bundernes Faction Let's Play. Nej. Det er fandme det er næste Let's Play. Der kommer en, der hedder bunderne. Bunderøven. Ja. Ja, den Oh hedder, yeah. Den hedder bunderøven. Jeg har lige en brewing stand. Hvad fanden er der 3? Kan du se? Men det er en anden sag. Det kommer senere. Fuck af hende der, mand. Kæmpe mand. Og det, er ikke, det skal ikke være nogen hemmelighed. Det filmer lige efter den anden. Som jeg vil sige. Lige efter. Hvordan fanden får man bedrock? Hvorfor fanden Det er skulle en jeg admin. have det? Ellers så har man købt. Ja, man skal stemme. De har en diamond pickaxe med unbreaking 3 efficiency EV, for det ikke skal være løgn. Så du har Yes. den lige nu. Ja. Just take it! Ja. Og den her episode, det handler om at skaffe materialer. Klaas, han skaffer et sted, hvor vi skal bo. Mads, var det ikke 3, Mads? Og jeg fik lige det op i. Og så er det mig med seeds. Ja, og jeg er lige på toilettet, tror også jeg konter. Kan du ikke kæmpe med det? Og var der en kiste? Er det ikke det? Nej, jeg har jo et obsidian. Nice. Toilet now. Jeg skal lige ned og have det der sådan enchantment table. Var der et enchanting table? Ja. Tager du også lige det? Ja, jeg tager det hele. Tag det hvad jeg på. Dun, dun, dun. Og YouTube, det her det er muligvis ikke den mest sjoveste let's play. Men det er et god let's play. Og det vil fortælle, hvad der vil ske. Eller hvad det her, De kommer! hvad det her YouTube det er for noget, som jeg laver. De nakkede mig. Og ja, det var det. Klaas, hvem nakker dig? Dem der. Dem der i over. Jeg mistede alle mine ting. Seriøst? Ja, jeg står på den her server. Hvad? Jeg gider ikke på den server nu. Nå, men så ses vi i Klaas. Jo, jeg vil faktisk gerne. Jeg mistede bare lige alle mine ting. Og jeg havde rigtig meget med. Bare skal skråstøj back, så kommer du derover igen. Gør det? Nej, you do not. Fordi du kan bruge Klaas. Nej, det er ikke. Jo. Nej, for Så der... skal du skråstøj back, så kommer jeg ned til mine ting. Når det gør ikke forstår, you do not TPA Master Thompson. Prøv lige at se. Så skal jeg bare lige se. Så skal jeg lige bevæge det. Skråstræk væk. Se, de virker ikke. Hvad tager du? Ja. Eller Mads. Mhm. Dem der, de kom på, jeg mistede alle mine ting. Er du lige kommet på? Så. Hvordan mister du alle dine ting? Ja, det skal jeg. Det er kun med hår. Ja, det er fint. Ja. Det er jo. Klaas, hvordan mister du alle dine ting? Jeg spørger dig nu. Ja, jeg snakker lige med en far, Mads. Ja. Jeg skal skrive til nogle bestemte personer på Facebook. Kan man godt det? Ja, Det er bare dem, der kan se. Hvordan gør jeg det? og så det der med chat, det skal jeg ikke. Du skal bare klikke på dem, der skal med. Det er bare sådan. Jeg ved, hvor det er flere på en, at jeg vil give en besked til dem. Der er flere personer. Nikolaj. Ja. Kan jeg ikke. Hvad hedder det? Hvad kalder vi den her? Faction Let's Play, eller hvad? Nej, den her skulle da Master Thompson og drengene. Okay. Nå, det er rigtigt. Det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Nej. Fordi Thomsen, det er fordi, jeg hedder Nikolaj Thomsen. Mads, det var på grund af dem der, de kom på, de havde sådan en dia og sådan noget. Nå, så er vi jo nakket der, eller hvad? Ja. Okay, jamen så Faction i nærheden af mig lige nu. Ja, TP'er, Nikolaj, så nakker vi dem sammen. Men jeg kan jo ikke nakke dem, når det er en faction. Men de har ikke claimet det nu. To creepers. Jeg vil bare. Det sted jeg er, der har de claimet. Nikolaj, accepter. Ja. Og prøv lige at se en til. Og Thomsen, han er helt der, hvor man startede. Helt der, hvor jeg startede. Hey, der har jeg fundet jern. Ja, men hvorfor fanden kan jeg ikke gøre det nu? Du er næsten pænt
Nej, skal vi ikke For bare... helvede, hvor er jeg handicappet lige nu. Eller hedder den her Thomsen og Drengen, eller sådan et eller andet her let's play? Den hedder Master Thompson og drengene. Ja. Skal vi så begynde at spille PP? Hvad? Ja, så kan vi vinde ting. Ja. Men Nikolaj, accepterer lige, så tager vi lige den der, hvad hedder det? Ej, jeg er gået ind på sådan en PP, så jeg skal nok lige sådan en bil. Skulle vi ikke Den spille der, den? jeg har også søgt om det. Nej, det er ikke den der... Flex, Nikolaj, accepterer nu. Jeg har accepteret, jeg kan ikke. Gå ind på den der. Bare gå ind på den. Det var en meget kort, fordi nu skal vi nu det. Men ses. Okay, Nikolaj, den lægger du ikke ind på, på YouTube. Fordi, hvad hedder det?